夏の海は庭だかなロマンと役立つインド香港別荘地形へ紅茶うまいな紳士的に行こうぜスマートさが大事余裕見せてSå skal du huske, at du skal sætte undertekster på. Det gider jeg ikke. Den slide. Hov, nej, det må jeg gøre. Dans for helvede! Den Janka dansen, dans. For helvede. Dans! Det lavede banen. Filmer du? Ja. Jeg tror, du tog. We're filming! Jeg glitrer som en stjerne. Det kan nok ikke se, jo. Jeg er blind. Jeg er en mand. Den perfekte mand. Ja, jeg er en pige. Godt for dig. Er du ikke en høj? Jo. Er du blevet blind, fordi jeg glitrer? Nej, det er medfødt. Det var for mærkeligt. Så kan du ikke lade føle noget. Top. Føler gennem jorden. Nå, jeg er så Edward Cullen. Du har aldrig set mig. Jeg er ikke nogen mand. Jeg glitrer ikke, for du har aldrig set mig. Jeg tror, der er ret mange der er enige om, du ikke er nogen mand. Hallo, jeg er en mand. Jeg er sådan perfekt skabt. Jeg har fået lidt sådan en græsk. Men det ved jeg ikke noget om. Det lyder ikke sådan. Hvis du glitrer, så er det mere sådan feagtigt. Du ligner sgu da også en mand. Hvad fanden sagde du? Jeg er en fyr, jeg er farlig. Jeg kan godt drikke dig. Okay, så ved vi, hvem det er. Jeg kan bide dig med mine tænder. Det går fint. Det er slut! Ej! Nej, vel, det går så godt. Jeg kan smadre din sving. Smadret? Jeg kan have Sten i vibrerer. Sten. Ja, kun Emmet. Og hende der er det faktisk. Hvad fanden har du gjort? Jeg er stærkere end dig. Så trækker jeg hver knogle i mikro. Jeg er en mand. Bare en lille pige, jeg er ikke bare en lille pige. Du ligner en abe. Og jeg er en lille græs. En græsk gud. Ja, det har du aldrig set, så du ved ikke, hvordan det Skal jeg sige stop? Stop! Nej, pis. Okay. Top. Der er stop i lang tid. Edvard. Ja. Hvad er vores emne? Det ved jeg. Gå op igen! Jeg glemte vores emne. Skal vi... Kom her. Kom til Sebastian.